det, der er meget, meget karakteristisk for Jacob Rostrup og hans malerier, blandt andet fra New York, det er, at han leger meget med lyset. Han putter en masse filtre og lag ind over sine billeder, og de står sådan og flimrer i mere end en forstand. Der er nogle mærkelige lysfelter, der kører ind over os. Så hans maleri handler også i høj grad om farver. Det er sådan med Jacobs billeder, at når man vender sig om og et øjeblik vender tilbage og kigger på dem, så synes man faktisk, de har forandret sig for de 2 minutter før man kiggede på dem igen. Og det er en kvalitet. Det er en stor kvalitet ved billeder. Så jeg synes, det var på tide, selvom Jacob stadig er en meget, meget ung mand. Jeg synes, det var på tide, at der kom den første bog om ham, og der kommer givet mange flere. Det vil jeg håbe. Og jeg vil sige rigtig tillykke med den her bog. Det var første trin. Tak, fordi I kom alle sammen.